Velkommen til webinaret om før- og efteraktiviteter i forbindelse med undervisning. Først skal vi lige tjekke, at de af jer, der har lyst til at spørge om noget, at I kan se, at I kan bruge hånden her til at række op, så kan I åbne for jeres mikrofon. Og hvis I ikke har lyst til at sige noget, eller ikke har en mikrofon, så kan I i stedet for skrive kommentarer hernede i chatfeltet, så skal jeg holde øje med det og svare så godt jeg kan. Godt. Vi skal have det her webinar, hvor der er tre emner igennem. Hvad er før- og efteraktiviteter først? Og derefter så vil jeg fortælle lidt om, hvorfor at det er en god idé at have før- og efteraktiviteter i forbindelse med læring. Og endelig så fortæller jeg, hvordan jeg gør. Så først, hvad er det overhovedet? Jamen, når jeg skal holde et kursus eller en workshop, så hvor deltagerne møder op, jamen så inden de skal møde op, så har jeg nogle aktiviteter, der gør dem klar til at møde op til kurset. Normalt sender man jo en mail med agendaen, eller hvad der skal ske, læringsmål osv., men man kunne godt sætte et link på også til noget e-læring, så de begynder at lære lidt allerede inden kurset, eller til en quiz eller en test, måske så jeg kan afklare, hvad deres niveau er. Jeg kunne også stille dem nogle spørgsmål om, hvad de forventer at lære på kurset. Så det gør, at de allerede er i gang med kurset, sådan set, inden vi mødes, og det kan gøre dem mere motiverede og klar til selve undervisningen. Efter selve kurset, så er der også nogle aktiviteter, man kan lave for at fastholde den læring, de har fået. Man kunne sende en mail. Normalt sætter man måske en mail med et evalueringsskema, men det kunne også indeholde nogle links til test for eksempel, eller quizzer, eller noget e-læring, hvor man repeterer de væsentligste emner, eller jeg kunne have et online møde med dem nogle uger efter, hvor jeg spørger dem om, hvordan de anvender det, de har lært, og de kan stille spørgsmål, hvis der er noget, de ikke helt har fået fat i, eller der er opstået nogle problemer nu, hvor de er begyndt at bruge det, de har lært. Så det er før og efter aktiviteter. Så det ligesom indkapsler selve læringsseancen, sådan at deltagerne er i gang i meget længere tid end selve kurset, som måske var 3 timer. Så hvorfor laver vi de her før- og efteraktiviteter? Jamen, før aktiviteterne, som jeg nævnte før, jamen, så er kursisterne eller deltagerne allerede i gang inden selve kurset. Så jeg sætter læringsprocessen i gang, fordi når den strækker sig ud over en længere periode, så er der større chance for, at det fæstner sig, og de kan huske det, og de er mere aktive omkring det, de skal lære. Og jeg motiverer også deltagerne ved måske i den her introduktionsmail med et link til et e-læring. Der kunne jeg vise dem nogle af de ting, de skal lære, så de kan se mening med det, de skal nu i gang med. Det kan motivere at se, at det er noget, de selv vil kunne sige, det kan jeg anvende i min hverdag, det vil jeg glæde mig til at lære noget mere om. Eller jeg kan jo bruge de her aktiviteter, så er en god idé, hvis jeg som underviser gerne vil kende mine deltagere lidt bedre, inden jeg møder dem. For eksempel, hvor gode er de til et bestemt emne. Efter aktiviteterne, formålet med det primært at understøtte det, at de skal omsætte det lærte til noget, de kan anvende. Det er jo det, der er hele meningen med at holde kurser eller læringsseancer. Det kunne jo også være et online læring. Men at deltagerne bagefter kan bruge det i deres arbejdssituationer og arbejdsprocesser. Og der er efteraktiviteterne rigtig gode til at fastholde den læring, der er sket, og også udbygge den, hvis jeg trækker læringsprocessen ud over altså længere tid end bare selve kurset. En af dem, der arbejder meget med sådan noget at overføre læring fra det, man lærer på et uddannelsesforløb eller i kurser, og til selve hverdagen, hvor det skal anvendes. Bjarne Valgren, så ham kan I med fordel, hvis I ikke kender ham i forvejen, at søge lidt på. Her er bare lige forsiden fra en rapport om, at hvordan man sikrer bedre, at det bliver anvendt, det man nu lærer på kurser og efteruddannelse. Men jeg vil bevæge mig ind i det her med, hvordan vi får deltagerne til at huske det, vi lærer dem. Og her er sådan en lille forenklet model fra en, der hedder John Medina. I også vil kunne finde på nettet en masse om. Han har en hjemmeside også, og der er også en bog, eller han har skrevet flere bøger, blandt andet en, der hedder Brain Rules, om hvordan man husker ting. Og
Undervisning er jo ligesom så meget andet en eller anden påvirkning, der sker af sanserne. Vi hører, og vi ser noget, og vi oplever noget ved at lave nogle øvelser osv. Og noget af det fanger vores interesse og fastholder vores koncentration og er inde i korttidshukommelsen. Der drysser noget ud hele tiden, men ved at lave træning, øvelser, deltagerne øver sig i det, træner emnerne, og for at forstå det bedre og blive god til det, jamen så fastholder vi det over i langtidshukommelsen i højere grad. Noget, der også er rigtig godt, det er, hvis vi kan lave sådan nogle genkaldssituationer, altså hvor deltagerne flere gange bliver mindet om den her læring, de har fået eller er i gang med at lære. Det her genkald, det er altså noget, der virkelig kan forøge læringseffekten. Så det vil jeg gå lidt længere ind i. Men princippet eller pointen med det her, det er, at hvis vi strækker læringen ud over længere tid, jamen så er der også flere genkaldelsesoplevelser, og vi skal huske at træne meget. Og de her genkaldelsessessioner eller oplevelser, dem kalder vi også memory boosters. Eller det er der i hvert fald en, der har Art Kahn hedder han. Han har lavet nogle overvejelser omkring, hvordan man kan få folk til at huske bedre. Altså få fat i det her genkald, sådan at langtidshukommelsen bliver mere aktiv. Og memory boosters, det kunne være sådan nogle især, det er jo sådan nogle efteraktiviteter. Det kunne være forskellige ting, man gør, hvor deltagerne skal udføre noget, så de kommer til at huske på det, der skete i undervisning, eller det, de allerede har lært sig at bruge det nye. Art Kahn, han har sådan undersøgt nogle ting og fundet ud af, at det er en god idé at lave noget 2 dage efter, 2 uger efter og 2 måneder efter. Altså alle 3 ting. Det er det her 2-2-2. Og det gør, hvis den her genkaldelse, memory boost, den gør altså, at deltagerne får det meget bedre til at sidde fast, det de har lært. Her er lige toppen af den her artikel, som jeg har lagt til jer, og som også de, jeg ikke kunne deltage i webinaret får, hvor I kan læse mere om, hvad er det for nogle, han har, går lidt dybere selvfølgelig ind i det i den her artikel, om hvad det er for nogle typer af memory boost, der er gode til, specielt til 2 dage efter, 2 uger efter, 2 måneder efter osv. Så nu vil jeg lige fortælle her til slut, hvordan gør jeg med det her? Jamen, på det første så oplever jeg jo, når jeg skal lave noget undervisning, at det er en meget længere proces end bare at møde op og undervise, altså forberede mig til et 3-timers kursus eller en workshop. I den planlægning, der planlægger jeg også før aktiviteter og efter aktiviteter. Så sådan et kursus kan godt være trække sig ud over måske 2-3 måneder, fordi før aktiviteterne starter nogle uger inden, og efter aktiviteterne kan jo altså strække sig ud over flere måneder efter. En før aktivitet, lad os sige, at jeg skal holde et Excel-kursus. Det kan være et kursus om at analysere mange data i tabeller og lave måske pivot. Tabeller og pivot-diagrammer. Og på det kursus der vil jeg, inden de møder frem, der vil jeg i en mail fortælle, hvad de kan bruge det her til, som de skal lære. Der kan være link til lidt e-læring, hvor jeg viser nogle eksempler på, hvordan man kan bruge de her funktioner i Excel, sådan så de måske kan genfinde noget i deres arbejde, hvor det vil sige, det kunne jeg nok også bruge. Altså så motivationen øges og interessen øges for at lære det. Jeg kunne have en lille quiz, en test i nogle ting, de skal prøve af. Det kunne også være, at jeg vil i det her e-læring lave en lille del for dem, som måske føler sig lidt usikre på, hvordan er det lige med Excel og tabeller. De er godt lige ved op på niveau i det her. Så det kunne jeg være sådan et link i den her mail med nogle ting, så de er klar til kurset. Når så kurset er gennemført, så vil jeg sende en mail og prøve at bruge det her Art Kahns 2 dage, 2 uger, 2 måneder. At jeg 2 dage efter vil sende en lille quiz. Det kunne være med nogle forskellige cases om situationer fra deres hverdag. Og hvor jeg vil spørge dem, jamen, hvad vil du gøre? Vil du bruge filtrering og sortering af Excel, eller vil du lave pivot-tabeller i den her situation? Altid stille nogle spørgsmål til deres anvendelse, deres forståelse af anvendelsen, det de har lært.
Når der er gået lidt tid, måske et par uger, så vil jeg i forvejen have indkaldt den til et online møde, et online undervisning. Det kunne være individuelt, det kunne også være holdet. Og hvor jeg vil spørge til deres erfaringer med at bruge det, de har lært. Og hvis de har spørgsmål til noget af det, jamen så vil vi også kunne afklare det der. Og så gå et par måneder, så kunne jeg sende dem en test eller en quiz, så vi lige holder fast i, hvad det var for nogle ting, det er godt til det, de har lært. Og måske noget ekstra materiale, noget e-læring til, om hvad man også kunne bruge af funktioner, sådan en udvidelse, bygge oven på deres læring. Så det vil være at binde den her læring ind i en masse andre aktiviteter, både inden og efter selve kurset, for at de bedre kan omsætte det til praksis. Skal jeg lige vise jer her til sidst, fordi nogle af de her små ting, som at lave quizzer og lidt e-læring osv., det er jo noget, man godt selv kan lave, så derfor har jeg herinde på IT Universitets hjemmeside lagt et emne om, eller et gratis webinar, og der er det næste webinar, det handler faktisk lige præcis om at lave noget e-læring selv som underviser. Og det er jo så et, I kan melde jer til, 30. august. Linket kommer også ud i mailen til jer, som har været med på webinaret, eller har meldt sig til. Hernede under, der ligger optagelserne fra de tidligere webinarer. Og der vil være sådan, at hvis der er nogen af jer, der skriver nogle spørgsmål eller noget undervejs i webinaret, så kommer det ikke med i den her optagelse. Det sker fra, hvis der er nogen, der ligesom er ind over nogle af deltagerne. Så I ikke skal være, hvis I ikke har lyst til at blive foreviget på det her. Men her ligger det, og så skal jeg også lige vise jer, at der ligger et gratis e-læringskursus her på forsiden om IT-formidling, som I kan hente. Og det var en times tid om at fremstille læring og udvikle e-læring og også til almindelige kurser. Og en masse forskellige, I kan se herinde. Men hvis ikke der er nogle spørgsmål lige nu, så vil jeg ellers bede jer om at skrive, hvis I har nogle forslag til emner, jeg skal tage op, hvis det er noget, jeg kan fortælle noget om, eller så finder jeg nogen, der kan gøre det. Og ellers så vil jeg sige tak for i dag, og jeg håber at se jer igen en anden gang. Hej!